Ja, jeg skal ikke sidde i sådan en spasservogn her, det gider jeg ikke. Nej, tag en buggy, den er langsommere. Jeg er Den ligeglad. larmer Åh! mere. Åh, mit spil lagger, fedt. Må du være. Hvor skyder han fra? Op på 280. Ja, jeg hører også, der er han nogen står her. lige der, Ja, han står jeg lige hører der, også, han står der lige er foran nogen dig. her. Ja. Nu skal de kraftedeme mærke smerten her. Jeg lagger hjernedødt meget. Nej! Åh, oh, come on. Du skulle bare ændre ham. Ah, nice. Ind med en granat, lige ind under. Dæk dig ned, dæk dig ned. Så kan du kigge ham. Shhh! Nej! Du er ikke meget herovre, mand. De ved ikke, du er der. Læg dig ned, læg dig ned, læg dig ned. Skål! Watch out for the flank. Skål! Ja, yeah, I'm under! Skyd nu! End ham! End ham! End ham nu! Der er noget vindbiler. Sebastian, hold ved bilen! Hold ved bilen!